Prøv at strække spøget frem mod indre øje, og se om han kan gå slyter på samme signal som nedefra. Tænk, at du stod nede og viste spøget opad. Så prøv at vise ham spøget frem imod, eller indre mund faktisk. Lidt frem og ned, lidt frem, spøget lidt nedad. Om du nu stod der, ja, præcis, se hvor se, ja, præcis. Ja. Så prøv at gøre slyter igen, og vise ham spøget ved indre aksel og indre mund. Og bare så det synes, prøv at gøre samme signal, som du gjorde nedefra. Prøv igen at gå i, bare at gå på cirkel, og så prøv at vise ham spøget nede. Lidt frem imod munden. Prøv at holde spøget lidt der fremme. Og lige til indre sits og yder skænkel. Spøget frem til nosen, spøget frem til nosen. Ja, der kommer slyter. Der kommer slyter. Spøget lidt frem. Ja, der kommer slyter. Så prøv ovenfra, ikke sæt udad til. Ikke sæt udad til. Ja, prøv, når du sætter oppe og gør samme hjælp med spøget, som du dernede, så prøv at tage spøget op i borgom, så det går opad. Så du tager spøget borgom halsen, så det ikke synes. Prøv at holde spøget op som en fiskestang i højre hånden, yderhånden. Tag spøget op i yderhånden og tag det opad. Der ja. Så tag spøget ned til indre aksel. Spøget ned. Ja. Og slyter. Der ja. Og tag det bort igen. Og ned igen. Nej, ned til indre aksel. Slyter. Spøg. Indre aksel. Spøget nedad. Spøget nedad. Der ja. Lidt vifte med det der for nosen. Der ved nosen. Lidt vifte med spøget. Ja. Ja. Der ja. Fint. Så kom slyter. Ja, det er fint, ja. Blå. Der ja. Der ja. Og stop. Forsøg, at det du gør oppe er samme sorg som det du gør nede. Så når du står nede, så viser du spøget op præcis der parallelt med akslen frem til høften. Når du står oppe, prøv at gøre det samme. Så prøv at tage spøget ned imod inderskænkel til en øbner. Når du er nede, så viser du ham spøget ved inderskænkel. Først viser ham spøget fremme, så han ser det. Han skal se det. Ja, vifte lige det med det. Ja, og siden inderskænkel. Pætte på din inderskænkel og øbner. Kom. Ja. Ja, så fik du jättefin øbner. Okay. Og op igen. Præcis. Så du iblandt anvender spøget præcis på samme sæt, som når du var nede. Prøv igen inderskænkel, eller aksel. Ja, fint. Ja, fint. Lidt længere. Igen spøget og yderskænkel. Samtidig. Ja, præcis. Og yderskænkel. Samtidigt. Ja. Så nu er det spøget, som rider slyter. Og om han er dygtig på at gå slyter, så kan du slappe af og bare vise ham hjælpen. Helt nyt. Og så tager man spøget bort lidt senere. Vifte lidt. Så han får titte på det. Ja, indertyklen ved halsen. Ja, der. Fint. Ja, præcis. Så forsøg at gøre samme sorg, når du er opsåden. Så han er mycket lettere for at fatte, hvad det er, han skal, når du gør samme hjælp oppe, som da du var nede. Han skal se spøget først, inden han kan reagere på optik. Ja, vifte lidt, og siden inderskænkel. Inderskænkel, ja. Så kommer øbner. Inderskænkel, ja, præcis. Så du bare bytter helt nyt fra inderskænkel og spøget samtidig lærer ham at gøre samme reaktion. Så dermed så kendes det, at alle hjælpere er kommunikation. Det er ikke, at du presser på at få til en reaktion ved vigt, eller ved pres, eller ved tryk. Det er meddelelse, det er en information. Og der ser du, at når han gør perfekt slyter, bare for at du viser ham spøget, så kan du slappe over i din sits og gøre ret i sitsen. Lige til indertykle, han titter på fel hold, han skal titte på spøget. Ja, han skal have lige til spøget frem for nosen. Der ja. Og flytte akslen lige ud over med spøget. Akslen lige ud over, og du tager øbner. Okay, ja, så tager du selvfølgelig høften ud over.
Så kombinerer du spød og skænkel. Og når han reagerer på spødet, tager over med skænkelen, og siden så tager man bort spødet. Så har du bra reaktion fra din sits og fra din skænkel, så tager man spødet præcis, og tager spødet derop, hvor det ikke synes. Om det kommer nogenstans ifrån, hvor det ikke synes, og dernæst kommer ind i synsfeltet, så bliver det med tiden, at man bare tipper på spødet, så det præcis kan synes med et øje. Så når jeg rider sarif på enhandsretning og spødet oppe, så er det iblandt at hjælpen ind til synes. Nej, fordi det var så der mye hjælp fra et spød. Og der er det vigtigt, at man har en overgang fra markarbejde til redenarbejde. Så når du skal lære ham en indre tygle, så er det mycket lettere at vise ham spøget, og siden vise ham tyglen ved halsen. Og samtidig bare slappende over i sitsen, fordi i det øjeblik, hvor hesten med spøghjælpen tager perfekt form, så kan du også sidde perfekt. Ellers så skal man sætte så mycket imod. Og det er ikke bra for den unge hests ryg, alt det modsætning. Der er det mycket bedre, at han får ret rygform med pyttelite hjælp og en afslappet sits. Og det er der, man undervurderer hestens intelligens. Intelligens, hvad er intelligens for nogle ting? Om vi går med vores hund, og hunden kan lugte, hvem som har passeret præcis her for 2 timer siden. Om den hund skulle teste os på intelligens, så skulle vi nok indtil synes vældig intelligente. Problemet er, at vi tester andre med vores intelligens, men glemmer, at de har en anden sorts intelligens. Så den, som har formågenheden til at overleve på det sæt, de lever, har redan en form for intelligens. Og så forsøger du med spøget at tage bogen lidt bort fra centrumstilling. Og vi har samme valg som sidst har vi. Jo, vi glemte at bytte valg. Der får vi ingen... Ja, præcis. Så agte ikke at anvende spøget, uden at du får reaktion på det, så glemmer han det bort. Det skal være reaktion præcis som nedefra. Ja, præcis. Ja. Så beder du på din indre skænkel, og fordi du åbner. Ja, der får vi ingen reaktion. Så skokker lidt på... Ja. Ja. Lidt vis ham spøget først. Og præcis nu så reagerer han indtil. Ja. Og dernæst. Ja, det er jeg. Det er jeg. Så får vi lige til slut at tage spøget lidt frem, så når du står nede. Ja. Og tage bogen lidt ud fra spøget. Bogen lidt bort fra centrum ved hjælp af spøget. Ja. Og stalling vifter lidt med spøget. Ja. Og yderskænkel. Indertygle yderskænkel. Ja. Ja, lidt til. Så kan vi lidt reaktion fra yderskænkel. Ja. Der kommer lige til slut her. Der kommer fint. Så kom slut her. Præcis. Og der er det vigtigt, at han fatter, at det er samme hjælp, og dernæst så kommer der nogle ny hjælp. En ny hjælp, det er en sits. En ny hjælp, det er en skænkel. En ny hjælp, det er tyglen på halsen. Det er tyglen råb til hovedet. Men spøget, det kender han jo lidt nedenfra. Så derfor tag samme hjælp oppe, som du havde neden, og så vis ham helt nyt de andre hjælpere. Og når du kender, at han reagerer på, så tager du spøget væk, og ser, om han fortsat reagerer præcis lige let fra sits, fra yderskænkel, fra inderskænkel, fra tyglen, fra handen. Og på det sæt bygge op dit markarbejde og kombinere det. Så en hjælp, du giver nedefra, men ikke kan give oppefra, er fortsat en korrektursituation, indtil du kan give samme hjælp nedefra, som du kan give oppefra. Så klipper man op og gør samme hjælp, men kombinerer med den hjælp, man dernæst gerne vil. Indtil man tager den hjælp bort, som man vil bort ifrån, og endast anvender den hjælp, som man behøver.
Ja, og det får du ikke gøre, for du kommer iblandt at sætte fejl, iblandt anvender du din sits imod hans ryg, i stedet for at svinge med ryggen og slappe over. Og specielt ungehesten har jo fortsat en naturlig rygsvung ifrån naturen, og det er synd at forlore det først. Og det er lidt det, der hænder i ridning ofte, at man har en jättefin unghest, og så sætter man op, og så drøjer det indtil længe, og så er den ikke så fin længere. Og det er en af fejlene, at man sætter op og skal lære hesten nogle hjælp, og den kan ikke hjælpe. Så det bliver mycket krångligt, og man kommer og presse og studse og bytte og tåre, og i stedet for at forklare helt mjukt inden for hesten fra bakken, hvad er det du skal, klippe op og sige præcis samme sak. Og dernæst får vi da hjælpen til. Bra, lad os stoppe der. Jeg synes, det rækker der. Det er en nyt input til dig. Man skal også være opmærksom på at indtrykke nogle ting nyt for længe. Gør det en gang, bra, berøm hesten, slut, næste dag igen. Og når han kan nogle ting, jamen, så kan man gøre det lidt længere. Men nu har vi vist ham 4 nye ting i dag. Øbner og slutter fra spøget til venstre og højre. Man gør vanligvis bare en ny sak, indtil den sidder. Og så tager næste nye sak.